Hej, det her det er min bedre halvdel, og hun har lige bestået eksamen i dag. Så hun har valgt, at nu vil hun gå ind i hendes selv iscenesatte og installeret opbevaringssystem og finde en rigtig, rigtig god droge, som hun har lyst til at nyde aftenen med. Det kan godt tage lidt tid. Men der er masser af gode skatte derinde. Der er lige fra Veuve Clicquot til en Barbaresso og andre gode sager. Men nu har hun fået en gave, nemlig WineCell. Og nu har design løst hendes udfordring.